Hvad mener du er typisk dansk? Det er nok typisk dansk, det er at tro, at det er noget specielt at være dansk. Så Ja. det synes jeg ikke, det Ja, er. når man spiser frikadeller og brød og leverpostej og alt, hvad der er typisk dansk. Altså, God gammeldags Ja. smørbrød. Ja. det er det. Altså, de gamle værdier, ikke? Jo. Det synes jeg. På vores flag. Ja. Ja, og Dannebrog. at vi har et kongehus og dansk mad. Mener du, at man er typisk dansk, eller om man er dansk? Det ved jeg ikke. Det er sådan, når man kan det danske sprog, indholdet for sådan og samfundet. Hvis du kommer op, og du har fast arbejde, du tjener og betaler skat og noget, så kan jeg acceptere det. Okay. Ja. Man Når er man, en rigtig dansker. når man føler sig dansk, og man bor i Danmark. Så, ja. Altså, når man følger landets love, Prøv at flytte til et andet land med en helt anden kultur, end den kultur, vi har her i Danmark. Vil du så prøve at integrere det i det land, og tage traditioner og deres skikke til dig, eller vil du beholde din egen tradition hjemmefra? Nej, så vil jeg flytte til Østrig. Ja. Det er så smukt med de træhus og alt de blomster, for nu elsker jeg blomster. Ja. Så derfor vil jeg Østrig, var jo lige, det var lige mig. Tyrkiet. Ja. Så, men man bliver ved at være sig selv, ikke? Men i det omfang, man kan, det er jo meget nemmere for mig, fordi jeg er i forvejen en sprogmenneske. Så jeg kan sagtens tilpasse mig. Jeg ved ikke, om jeg sagtens kan tilpasse mig, men jeg kan sagtens lære sproget, ikke? Jo. Men da jeg var ung og boede i Tyrkiet i nogle år, der synes jeg, det var svært, at for eksempel kvinder levede på en anden måde, end de gør i Danmark. I dag synes jeg ikke, det er så svært. helt sikkert. Altså, det var jeg jo nødt til, fordi altså, jeg kan forestille mig, hvis jeg kom til Mellemøsten og ikke gik tildækket, og som kvinder nu skal, så vil jeg nok ikke være der så længe. Hvad mener du, man i det danske samfund kan gøre for, at udlænding for en helt anden kultur lettere kan komme til at integrere sig? Snakke med dem og være sammen med dem så meget som overhovedet muligt. Ja. Okay. At de indordner sig i det danske samfund selvfølgelig, og så at de måske får en hjælpende hånd til det. Ja, det danske sprog og kulturen. Det er et lidt vanskeligt spørgsmål, ikke? Altså, spørgsmålet er, om de vil. For jeg mener jo, at 3/4 af dem, der kommer der, det er 20-knægte. Og de har ikke nogen interesse i at integrere sig. Nej. De vil bare leve på den måde der. Ja. Vi kan jo se, læste avisen for i dag, 5 rumænere med 5 danske biler, de har stjålet og skulle ud af landet. Derfor er jeg 100% racist på den anden del der. Ja. Men det, som jeg siger, 3/4 af dem, der kommer, det er 20-knægte. De vil ikke noget. Det er kun op at hente mere. Jeg synes, der bliver gjort meget. Altså, kan dårligt gøre mere. Altså, de er selv ligesom nødt til at ville det. Ja. Det du sagde i starten, der med, at der er ikke så stor forskel på svensker og danskere, og sådan, synes du så, det ville være meget nemmere, hvis vi bare alle sammen kalder os for europæere, eller alle sammen bare var en verdensdel? På en måde, ja.